Min krop. Læg dig ned på ryggen, så du ligger rart. Du skal ligge her i cirka 10 minutter, så det er vigtigt, at din krop kan slappe af og ikke gøre ondt. Hvis du har lyst, så luk dine øjne lige så stille i. Hvis du gerne vil have åbne øjne, så vælg noget omkring dig, som dine øjne kan se på, mens du ligger og hviler din krop. Nu trækker du luft ind i kroppen. Stille og roligt fylder du hele maven med luft, så det næsten føles som om, at du er en ballon, som er ved at springe. Og når du slet ikke kan have mere luft i halsen og brystet og maven, så giver du slip og lad det hele strømme ud af dig igen. Prøv at gøre det en gang til. Du fylder hele kroppen med luft. Og når du ikke kan have mere luft i kroppen, så giver du slip og lad det hele strømme ud af dig igen. Og prøv at gøre det en gang til. Fylder kroppen med luft. Og når du ikke kan have mere i dig, så giver du slip og lad det hele strømme ud af dig igen. Sådan. Så trækker du bare vejret helt almindeligt og roligt, som du plejer. Prøv at lave så lidt lyd, som du kan, når du trækker vejret. Nu retter du opmærksomheden på dine fødder. Mærk, hvordan dine fødder føles, og mærk, at de bliver tunge og slappe. Og nu retter du opmærksomheden på dine lægge og knæ. Mærk, hvordan dine lægge og knæ føles, og mærk, hvordan de bliver tunge og slappe. Nu retter du opmærksomheden på dine lår og baller. Mærk, hvordan dine lår og baller føles, og mærk, hvordan de bliver tunge og trætte. Nu retter du opmærksomheden på din ryg og din mave. Mærk, hvordan din ryg og mave føles, og hvordan de bliver tunge og slappe. Nu retter du opmærksomheden på dine skuldre. Mærk, hvordan dine skuldre føles, og hvordan de bliver tunge og slappe. Nu retter du opmærksomheden på dit bryst. Mærk, hvordan dit bryst føles, og mærk, hvordan det bliver tungt og afslappet. Nu retter du opmærksomheden på dit hoved. Mærk, hvordan dit hoved føles, og mærk, hvordan det bliver tungt og afslappet.
Nu retter du opmærksomheden på dit ansigt, på dine øjne, dine kinder og din mund. Mærk, hvordan hele ansigtet føles, og hvordan det bliver tungt, og du kan slappe af i hele din krop. Læg så her et øjeblik og mærk, hvordan din krop virkelig slapper af. Når du er klar til det, så vip forsigtigt med fødderne og bevæg dine hænder. Du må gerne åbne øjnene. Du har nu givet din krop en velfortjent pause, så du virkelig har fået slappet af i hele din krop og alle dine muskler.